у наступний раунд. Серна. Простріл. Хороший простріл. Гладкий! Олександр Гладкий. 25-та хвилина матчу, коли Шахтар забиває перший гол в цьому протистоянні. 1-0. Шахтар виходить уперед в дуелі із Фенербахче. Олександр Гладкий, автор цього голу. Прекрасний пас плавно віддає Даріо Серна. І Гладкий в один дотик вирішує долю цього епізоду. 1-0 на користь донецького Шахтаря. Послухайте трибуни. Яка прекрасна підтримка сьогодні у донецького Шахтаря. Як здорово болівають сьогодні у Львові за донецький Шахтар. Тейшейра в центр на Гладкого. Гладкий на Тайсона. Тайсон підключає правий план. Ідеальна передача на Дарі. І Дар'я у своєму стилі низом точно на Гладкого, який підключається, який йде на цей пас, який відчуває, що Дар'я віддасть туди, куди він йде. Він йде. Under pres i første halvleg har fået spillet over på sin side, er der intet at diskutere for den tyske dommer. Exit Pereira. Ja, lad os se, hvad der egentlig er, der sker, fordi vi når jo ikke at se hele sekvensen her. Freds, der bliver skubbet lidt til ham, og han falder ned der på kanten af det tekniske område. Jeg tror, Pereira mener, at han spiller. Han skuespiller for at få fremtunget et rødt kort for den arm, der måske ikke var ansigtet på ham. Efterfølgende bliver han budt op til dans af et par Shakhtar-spillere. Men resten af kampen må han se væk fra bænkområdet. Ja, han er men rigtig uheldigt. Og jeg synes også, der så vi igen venstrebakken Erkin, som vi har snakket om, man kan falde lidt ud af sine positioner og så videre. Det er altså ham, der ligesom lige slipper Malos, som kommer op i fart og så videre. Simon Kjeld uheldig med at ramme bolden. Dario Serna, et levende klubkoryfæ. Den spiller i Shakhtar, der siden Sovjetunionens ophør har spillet flest kampe for klubben. Han scorede så sent som i den ukrainske Supercup mod Dynamo Kiev på straffespark i tillægstiden. Det her er 10 gange vigtigere. Det kan være et vigtigt trin på vej op i Champions League-himlen. Serna sætter den sikkert. Så er de på vej. 2-0 til Shakhtar. Ja, bevillig koncentration, ikke? Og godt sparket ind. Sparker den sikkert, og hvis man skal have en til at sparke, jamen han er den mest erfarne spiller. Og ikke mindst altså en fantastisk holdspiller. Ja, den er hård, den her fra Fenerbahce. Det er den virkelig. I samme minut, stort set, som Pereira bliver bortvist. Jamen altså, så er man lidt uheldig, synes jeg, men vi må også rose Malos for at tro på den her chance. Tro på, at han kan komme fri af først Erkin, og så sidenhen... Brækker det ud for enhver tvivl, at Shakhtar er på vej i playoff-runden. 2 lynhurtige kontraer, og brasilianerne spiller sig ud og spiller sig op. Ja, det er lige før jeg kaldt det kunst. Altså den aflevering, som Tyson han spiller, hvor han simpelthen slår hårdt ned under bolden, som var det en golfkugle, og løfter den hen over forsvarsspillerne. Og så ellers et fantastisk løb. Prøv at se en gang. Det er altså en kontra på en dødbold. Den bliver hættet væk, og så bliver den ellers ført frem her af Tyson. Der spiller han den støbt ned under bolden, og så er det rigtig godt dækket af her. Fordi det, som han gør, Alex, det er, at han får lige presset af eller skubbet af på modstanderen, før han går ind og sparker den ind. Et supermål. Et kontra lige efter bogen. Alex her går lige ind og trykker deraf på modstanderen, og så sparker